FSR, Danske Revisorers anerkendelse for rapportering om antikorruption og bestikkelse, går til en virksomhed, der med en klar rød tråd redegør for, hvordan virksomheden arbejder med at håndtere de udfordringer, der er forbundet med at drive forretning i lande, hvor korruption og bestikkelse stadig er et velkendt fænomen. Anerkendelsen for antikorruption og bestikkelse går til Rambøll. Dommerpanelet tildeler Rambøll anerkendelsen, fordi Rambøll med afsnittet Forretningsintegritet efterlader læseren med et positivt indtryk og overbevisning om, at antikorruption og bestikkelse er et område, der tages dybt alvorligt i virksomheden og anerkendes som en udfordring i branchen. Rambøll redegør koncist og troværdigt for deres tilgang, fremdrift samt forventninger til fremtiden, der tæller implementering af nye politikker og guidelines for antikorruption og bestikkelse. Dommerpanelet anerkender særligt Rambølls åbenhed om resultaterne af en undersøgelse om medarbejdernes kendskab til virksomhedens Code of Conduct. Stort tillykke til Rambøll for anerkendelsen. FSR, Danske Revisorers anerkendelse for rapportering om menneskerettigheder, gives til en virksomhed, der sætter scenen for, hvordan FN's retningslinjer for menneskerettigheder og virksomheder kan have konkret betydning for forretningen i praksis. Anerkendelsen går til Arla. Dommerpanelet tildeler Arla anerkendelsen, fordi de under overskriften "Vi vil sikre respekten for menneskerettigheder" i deres rapportering demonstrerer en målrettet indsats, som kommunikeres koncist og som bliver levende gjort med eksempler og interviews, så læseren kan forholde sig til emnet i praksis. Arla er til inspiration for andre ved at vise, hvordan menneskerettigheder kan håndteres i en lokal kontekst i Vestafrika. Desuden anerkender dommerpanelet særligt den dialog og det samarbejde, der har været med NGO'er, og den nuance, det giver i rapporteringen, at lade eksterne interessenter som Institut for Menneskerettigheder komme til ord. Stort tillykke til Arla. FSR, Danske Revisorers anerkendelse for rapportering om miljø og klima, gives til en virksomhed, der opstiller et klart billede af, hvordan naturressourcer og påvirkning af miljøet har betydning for virksomhedens udvikling og samtidig viser fremdrift i deres hensigter på området. Anerkendelsen går til Carlsberg. Dommerpanelet tildeler Carlsberg anerkendelsen for deres rapportering inden for afsnittet Ressourcer og Miljø, fordi Carlsberg lykkedes rigtig godt med at koble miljø sammen med virksomhedens værdikæde og dets betydning for forretningen. Carlsberg formidler et helhedsbillede inden for miljø og klima, hvor de med klare mål for fremtiden viser udviklingen i tal over tid, positive såvel som negative. Desuden anerkender dommerpanelet særligt Carlsbergs rapportering omkring den cirkulære økonomi og omkring virksomhedens fremdrift i ønsket om at innovere og radikalt udfordre de traditionelle emballager inden for industrien. Stort tillykke til Carlsberg.